Hej, jeg hedder Jes. Jeg er med til at lave Danmarks Jægerforbunds undervisningsmateriale, Jagttegn. Jagttegn er det perfekte sted at starte, når du vil til at være jæger. Undervisningsmaterialet er lavet målrettet for at bestå jagtprøven, men endnu vigtigere, målretter det sig mod det jægerliv, der begynder på den anden side af jagtprøven. Jagttegn er skabt i samarbejde med jagttegnskursuslærer og Danmarks Jægerforbunds faglige folk, der sidder og arbejder med jagt hver eneste dag. Når du køber materialet i Jagttegn, så får du adgang til meget mere, der hjælper dig med at lære lige præcis på den måde, der passer dig bedst. Du får adgang til hjemmesiden jagtprøven.dk, der indeholder mere end 1500 helt specifikke spørgsmål, der minder rigtig meget om dem, du vil møde til jagtprøven. Derudover så er der en lang række film, der passer lige præcis til jagtens pensum. Der er hele grundbogen Jagttegn indtalt som lydbog, og hele instruktørmaterialet kan du som aspirant finde i PDF-version. Som noget helt nyt udkommer Jagttegn også som e-bog. I e-bogen kan du se film, du kan høre lyden, og du kan tage test lige præcis til de emner, du sidder og fordyber dig i. Den trykte del af materialet består i udgangspunktet af to dele. Et lovhæfte, som hvert år opdateres for at passe til årets undervisningsmateriale. Og grundbogen, der kommer til at følge dig mange år frem i dit jægerliv. Med Jagttegn har din jagttegnskursuslærer adgang til en lang række materialer i forberedelsen af undervisningen. Det består blandt andet af powerpoints, wildcards, forberedende jagtprøver og meget mere. For at skabe optimal undervisning for dig. Jægerne skal tage vare på jagten, og derfor skal den overdrages med respekt fra en generation til den næste. Jagttegn er lavet af jæger til jæger. Knæk og bræk.